Hej sammen, i dag vil jeg vise det, jeg har købt i Bordershop i Tyskland. Vi starter fra en ende af. Jeg har lagt det sådan lidt op. Jeg har købt sådan her marmor, tror nok det er marmor, tror nok, ja. Det er sådan en hel masse sådan her. Den er jo så fuldt hertil, ikke? Det har købt. Så har jeg købt sådan her Superflyers-pakke. Der er alle 3 slags, der er 7 i det der. Så har jeg købt en Skills Crazy Sour, og der er 400 gram i. Så har jeg købt sådan her Cola Light. Ja. Så jeg købt sådan en her. Og en til af dem. Og den hører så til den her, som jeg allerede har åbnet. Jeg har haft en af de der pakker. Der er så 3 for 1. Så har jeg købt en til dem her. Og så har jeg købt sådan en her M&M's. Jeg har åbnet den, fordi at... Ja, sådan en dejlig M&M's. Fordi at... undskyld, jeg lige peger ned i jorden. Det er fordi, jeg lige skal have fat i den. Fordi at den her... Som jeg skulle sige, skulle lægge penge ind der. Dreje på håndtaget, og så kommer det ud der. Det er så det der stik derfra, jeg har lagt op i der. Det var det. Godt. Går vi ud til næsten. Jeg har den stik, fordi jeg har brugt den hele vejen ned. Der er sådan en her marmor-stik. Den kunne så få 2 for 1, ikke? Det var 30 kroner billigere alligevel. Okay, så har jeg købt sådan her marmor pakke med alle sammen i. Det er godt. Så har jeg købt sådan en her Ventus-halløjse. Så har jeg købt sådan en her Fresh Life original. Så har jeg købt en burger. Og det er så bare en pakke. Og så noget jordbær og hindbær det der. Så har jeg købt en til de pakker. De er rigtig gode. Så har jeg købt sådan en her. Den er til de der koldåser, som jeg viser i nu. Og så har vi sådan en Superflyers pakke igen. Vi har Coca-Cola. Ja. En dejlig Coca-Cola. Så har vi Cola Zero. Og så har vi Carlsberg Sport. Det var det, jeg skulle vise jer. Jeg viser lige det noget her. Så har vi syre oven på computeren. Ja. Med min taster. Nej, M&M's. Øj, det er mig. Undskyld. Og så herover der har vi Magram-skuffen. Der ligger en Magram-ting. Og så er der også skilsen. For en sikkerheds skyld. Og så kommer den der skuffe der. Der har vi resten af tingene. Der har vi petsene, Superflyers'ene, tyggegummierne, M&M's'ene, som jeg fandt ud af, der er sådan en knap, skal tænke til. Og de her, hvad hedder de, fokuserlige hardbag, hudbag, tror nok det hedder. Og så har jeg, hvad hedder det, colaen hernede. Der har vi den der dåse, den der åbne. Der har den der, og colaerne, og de der, ja. Grunden til, at jeg har den liggende, undskyld min stemme. Grunden til, at jeg har den liggende hernede, det er fordi, at der kommer ikke sol på dem. Og de udsættes ikke for ekstrem varme, så de kort måde. Der plejer normalt at være rimelig varme oven heroppe, ikke? Og er der, nu holder jeg det kamera, så er der den her dåse, og den her. Jeg åbner den. Her er den så. Så er det der hul der i midten, hvor alle de der, det skulle undgå, at der kan komme dyr ind. Så det sætter man på. Åbner den først her. Så sætter man en hånd, så det er godt. Og så sætter man den på. Så er den så på, og så kan låget skulle også komme på, så sætter den her. Og så når man skal have låget af, det skulle være, når man skal skrue på armen, så sådan noget på. Nå. Og så kan man drikke af den. Den virker sammen. Det smager sammen. Husk at lægge like
Og subscribe. Hej, vi ses.